Jamen, velkommen til Content Marketing adventskalenderen. Det er i dag den 4. låge, vi åbner. Det er den aller sidste låge, og det har været fantastisk spændende indtil videre. Vi har snakket med Thomas Rosenstand om søgemaskineoptimering for at få lidt trafik ind på vores hjemmesider. Vi har snakket med Michael Aagaard for at få konverteret noget af al den her trafik. Og så har vi det med interessant også haft besøg af en kvinde, det er Christina Klitsgaard, og vi har snakket om e-mail markedsføring. Og i dag har vi besøg af noget af en Facebook-nørd. Han hedder Thomas Bigum og arbejder i Bigum & Co. Og Thomas, tusind tak fordi du vil være med, og velkommen til. Det var så lidt, Mikkel. Jeg glæder mig til at komme i gang. Til dem, der nu ikke kender dig, hvis der er en sandsynlighed for det, kunne du så ikke lige være så rar at introducere dig selv? Men det er der ingen sandsynlighed for, så der kan vi bare springe lidt af. Nej, jeg plejer at introducere mig selv kort og præcist. Det har jeg lært af godt at øve sig på, så her får I min elevatortale. Jeg hedder Thomas Bigum. Jeg lever af til daglig at rådgive virksomheder og personlige brands med at indtage de sociale medier og møde deres målgruppe, opnå nogle relationer og gøre forretning på dem. Var det en god elevatortale, eller hvad? Det synes jeg faktisk, det var kort og kontant. Så kan vi simpelthen på Skype'en her lægge lidt ovenpå. Altså, så er vi stiftet en virksomhed. Vi er blevet 11. Jeg tror faktisk, nummer 12 kom ind så sent som i dag. Ansat ved Carsten. Han skal undervise i SEO og hjælpe nogle af kunderne og sådan noget. Så vi er sådan en førerbunker her på Amager med 12 nørder. Både nørder fagligt, og så også nogle fantastiske administrative nørder, der kan styre tilmeldinger på kurser og frokost og alt sådan nogle ting. Så vi nyder livet her på Amager i Bigum & Co. Fantastisk. Thomas, nu handler den her adventskalender om content marketing. Hvordan er det lige en relation til social der? Den er over det hele, som jeg ser det. Altså sådan helt vildt meget, da du lavede oplægget til mig her, jeg har fået lov at forberede mig på, der var jeg også med det samme sådan bombarderet af alle mulige indtryk af, hvor fanden skal vi starte, fordi jeg egentlig ser content marketing og social media som værende så tæt forbundne tvillinger, at man i den metafor kunne sige, at de sådan var siamesiske. You can't have one without the other. Det bliver i hvert fald lynhurtigt tomhændet, hvis du går på social uden content. Og omvendt ser jeg det i hvert fald, content uden social bliver ligesom at lave content uden at bære det til torvs og vise det til nogen. Så you can't really have one without the other. Sådan har jeg tænkt det, da jeg forberedte mig her i dag. Det er vel lidt ligesom J-Bear, han siger, at jeg tror han siger, social media is the fire, and content is the gasoline. Omvendt, tror jeg. Lad du mærke til, hvad du selv sagde? Ja. Social is the gasoline. Okay. Det er mindre vigtigt, men altså, som jeg i hvert fald forstår det billede, han prøver at male, så er det sådan, at man har noget, og så kan man sprøjte noget på det, så det blusser op. Ikke? Det kan sgu ikke godt være, du har ret. Det er mindre vigtigt for billedet. Man har det ene, og så blusser det op, når man kaster det andet på. Og så behøver vi ikke engang skændes om, hvad der kommer først. For det er en hønen og ægget diskussion, hvor jeg sådan lidt også allerede her har en pointe. Jeg synes ikke, det er værd sådan helt at diskutere, hvad der kommer før det andet, fordi det ene, det vil ikke opstå uden det andet, på en eller anden måde. Det er jo det. Og Thomas, du har jo brugt lang tid på at arbejde dig til, hvor du er i dag. Kan du ikke lige tage os lidt tilbage fra starten og fortælle os, hvordan du har arbejdet med content marketing for at nå hertil i dag? Jo, men det kan jeg sagtens, og det har hyperrelevans faktisk, fordi min rejse, den startede i hvert fald for det med sociale medier og gøre, og ikke så meget min fortid som ingeniør i Københavns Kommune. Men blog simpelthen, altså det startede med content marketing, og det har det gjort i sommeren 2010, hvor jeg åbnede thomasbigum.dk og begyndte at blogge. Og det var en meget spæd start. Jeg kan indskrive et lille kort kapitel her om Twitter. Der var jeg ikke i starten, så der havde jeg ikke noget netværk. Der gik jeg ikke hen og smed mit content for at få lidt ekstra ekko og lidt ekstra resonans i branchen, og måske kunne blive samlet op af nogle kunder. Jeg havde en Twitter-konto, men den bar mit tidligere navn. Jeg har giftet mig til Bigum faktisk. Der er en lille anekdote på det. Jeg hedder Thomas Christensen. Så Twitter var jeg ikke på, så jeg var egentlig bare content-producerende, og så skabte jeg så Facebook-siden professionel håndtering med Thomas Bigum i efteråret, 2 måneder efter jeg startede bloggen, hvor bloggen allerede, kan man sige, hvad er det min vurdering, jeg har lavet 2 indlæg om ugen eller sådan noget, så den har da været sådan rimelig fed, altså med solide 15-20 indlæg om at få fans på Facebook. Og egentlig vil jeg lægge mest vægt i min historie der i 2010, og så kan vi bare speede til sidst op til nu, fordi 2010 handlede også om at være social på en lidt anden måde, som jeg måske mener, at folk har lidt glemt i dag. Det er at husere på et forum. Jeg huserede sindssygt meget på amino.dk med iværksætterne, og var jo på en måde social i en lidt mere klassisk, en meget nuller forstand, at man løber rundt med et profilnavn. Jeg oprettede mig på Amino igen en gang til faktisk, fordi nu skulle jeg så hedde Thomas Bigum. Og så
så hjalp han bare helt vildt meget ham her, Thomas Bigum-profilen, og det fik jeg jo en masse kærlighed for, og en masse trafik til min blog, som så efter månederne, der var gået, begyndte også at få lidt guld fra SEO, ind af søgemaskinens vej, og så rundt i nytåret, hvor det her jeg beskriver nu, det er rejsen fra august til nytår. Altså i nytår, der havde jeg under 100 fans. De første 4 måneder var faktisk dybest set uden moderne social, for det var uden Twitter, og det var uden Facebook, men social i den forstand, at jeg huserede på et forum, ikke? Og så tog det ellers fart op igennem foråret, hvor jeg forstod, at Amino skulle ligesom tømmes, trafikken skulle over i min Facebook-side, så det kunne blive mit eget aktiv, og jeg kunne få fat i mit publikum og min faste tribe via min egen Facebook-side. Det var således indgangen i 2011, hvor jeg kan huske i januar, der rundede jeg 200 fans, maj rundede jeg 1000 fans, og så holdt jeg egentlig lidt op med at tælle, fordi så begynder det at handle om, hvor mange der er aktive, og ikke hvor mange der er i alt. Men altså, så gik 11, 12 og 13 hen mod det, vi er nu, på kanten til 14, hvor jeg altså er vokset fra solo selvstændig til de her 12 medarbejdere, som jeg nævnte indledningsvis. Så du har simpelthen bygget dit fundament på en blog, og så på Amino ved at hjælpe folk? Ja, og så egentlig hele tiden, jeg følte, at den tid var, det var sådan et spil mellem, hvor meget laver jeg her på Amino, hvor meget råd giver jeg her på Amino, og hvad skal jeg så henvise til? Og jeg kan huske, at jeg på et tidspunkt fik en røffel fra en admin. Jeg kan sgu ikke huske, om det var Martin Thorborg, eller om det var en af de andre. Men der var lige sådan et tema omkring, at lidt for rige links i alle mine indlæg. Fordi jeg skulle rimelig crafty med fingrene og mit sprog på tasterne og i svarene. Så det var sjovt, når jeg kom altid hen mod, and by the way, det kan du læse om her på min blog. Og så det andet spørgsmål, du har, bla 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 bla, by the way, det kan du læse herom. Og hvis du har flere spørgsmål, så er jeg på Facebook. Og sådan sad jeg bare sindssygt meget i online marketing kategorien på amino.dk, og så fyrede den af. Men skal jeg lige tale noget mere om rejsen imellem, så vil jeg totalt understrege, det er ikke kun fundamentet, det er stadigvæk content, der er den store del i mit univers. Det er måske bare brudt mere op, så nogle af mine Facebook-opdateringer snilt kan betragtes som content. Når jeg har en god pointe, så nogle gange griber jeg til bloggen og laver det, der egentlig vil klassisk content marketing. Nogle gange griber jeg til min mobiltelefon, som jeg laver rigtig mange videoer på i øjeblikket. Det vil man også kalde content marketing. Men andre gange, der tager jeg egentlig bare og laver en Facebook-opdatering, der er lidt længere end normalt. Det er fordi, jeg kan komme af med mit gode tips på så kort tid, og så gør jeg det. Men content marketing det er the backbone på alt det social, jeg laver. Igen tilbage til indledningen. You can't have one without the other, so to say. Det taler jeg i hvert fald ud fra egen erfaringsramme, at jeg har bygget mig op ved at have content som backbone, og så en masse social til at forstærke det. Jamen, det lyder super fedt, Thomas. Jeg tror, vi skal bevæge os lidt over i den case, vi har haft gennemgående alle de andre gange. Nu har du selv sagt ikke noget at se særlig mange af videoerne, fordi de er jo slet ikke udgivet endnu. Men vi har en case om en stakkels lille virksomhedsejer, der har en kaffevirksomhed, der sælger alt fra espresso-maskiner til kaffebønner på internettet. Og han har jo fået hjælp til blandt andet søgemaskineoptimering, han har fået hjælp til konverteringsoptimering og til e-mail markedsføring, men han har slet ikke tænkt på social. Går han glip af noget, og er der overhovedet penge i at hoppe på social for sådan en som ham? Det er 2 store spørgsmål, ikke? Men mit svar er ja, og det skal være ja. Men det kommer lynhurtigt hen mod det store forkromede spørgsmål, return on investment på social. Men jeg er slet ikke i tvivl om, at rigtig, rigtig mange virksomheder kan få gavn af social og påviseligt resultater på social media. Desværre er synes jeg, i mit konsulentvirke ramt af, at virksomhederne er virkelig sløje til at måle, virkelig sløje til at huske at tracke, virkelig sløje til at isolere nogle ting, så de sådan set over for sig selv kan se resultater. Og det sidste, der så mangler, som jeg så ved findes, det er lysten til at sige det, når det rammer. Og det har jeg kendskab til, det gør. Men det er ikke noget, man lige farer til bloggen og forklarer alle konkurrenterne, hvordan en isoleret sekvens af 10 Facebook-opdateringer med et hårdt pres på et udsalg gav en return on investment på X. Det er der, det fortaber sig lidt, men der skal lytterne og seerne her stole på mig og sige, der er selvfølgelig penge at hente på social media. Ingen tvivl om det. Om vores kaffecase her, om han går glip af noget, det vil jeg sige ja til. Rungende ja, det skal jeg sige, ellers vil det jo irrelevant at ringe mig op. Ikke? Spørgsmålet er bare, hvordan han skal gribe det an. Det er det, der ligesom er et spørgsmål. Og jeg synes egentlig, det første afsæt, jeg vil tage i den udfordring er, hvordan går det nu? Vi skal lege den her case og faldet godt til med e-mail marketing. Vi er Christina, som har givet den godt skrald i forrige afsnit her i adventskalenderen.
Lad os antage, at der er trafik ind fra den gode SEO-rådgivning fra Thomas Rosenstand, og lad os også antage, at skidtet konverterer, når folk ligger. Det er Ågaard, du har talt med, ikke? Nemlig. Ja, så lad os regne med. Så det gør det. Så det gør det selvfølgelig. Props til Michael Agard der. Så vil jeg kigge på den forretning og se, hvad er det, der virker bedst, og så prøve at forstærke det på social media. Lad mig prøve at blive konkret. Hvis man har fundet ud af, at man har lavet noget ny e-mail marketing, der virker. Man har lavet en guide. Kunne det være fedt, hvis jeg havde hørt, hvad Christina fortalte i søndags, ikke? Men hvis man har lavet en guide, en download, et eller andet om kaffe, og man så laver de her sekvenser, som jeg ved, Christina, hun tror mig rigtig meget for, fordi hun blandt andet underviser på kurserne her, så jeg kender jo hendes materiale. Hvis det virker at sende folk ind i en funnel, hvor de downloader noget, bliver kloge på kaffe, for at vide, der er tilbud, køb nu, sidste chance, bonus, hvis du køber, og hvis ikke du køber, så er der kun få pladser tilbage, køb nu. Sådan noget kommunikation, hvis man har fundet ud af, at det virker, så kan man faktisk, og bør, gå på social media, ikke for at tjene penge, men for at få folk på nyhedsbrevet, og for at få folk til at åbne nyhedsbrevet. Det har jeg talt meget med Christina om i den seneste tid, af vores grænseflader, fordi at hvis man vil hæve åbningsraten i sin e-mail marketing, der allerede virker, så kigger vi jo på noget målbart. Hvis e-mail marketing for en virksomhed er sporbart, det er det ofte, fordi alle links bliver sporet hele vejen ud af kasseapparatet, og man ved, at et nyhedsbrev med en åbningsrate 32% konverterer til sådan og sådan. Hvis man så med sociale medier kan hæve åbningsraten på mailen, fordi man taler om mailsene, vender lige tilbage til, hvordan vi hæver åbningsraten, men hvis man kan hæve åbningsraten op til op over 36, så har vi et gap der kan tilskrives social alene. Hvis vi oven i det drysser, at vores aktiviteter på sociale medier ved at tale om kaffe, husk vores nyhedsbrev, kaffe, husk vores, og så må man ikke sige nyhedsbrev, så kommer Christina og tæsker en. Man skal sige, husk vores guide, ikke? Skriv en ny freebie, hey, og en ny freebie. Hele tiden samle subscribers til det her e-mail marketing, der er herovre, som kommer til at pisse godt, fordi Agard, Michael Ågaard og Christina har sat det op, ikke? Så er det bare at pege over på det, og lave noget socialt larm og pege over på det, så vi bygger liste med social media. Vi ved, hver gang vi får 100 subscribers, så tjener vi X. Det er lige der return on investment på social media er. Så han skal helt sikkert på Facebook. Det er der jo slet ingen tvivl om. Nej, det er der slet ingen tvivl om. Vi behøver ikke engang isolere det til Facebook. Egentlig. Det kan godt gøres lidt tidsløst, synes jeg. Det synes jeg er en dyd i 2013-14 stykker, sådan at prøve at se, er det ikke de samme teknikker, uanset om det er Twitter eller Facebook, og det vil jeg mene, ja. Men nu er der altså flest mennesker på Facebook. Facebook er den platform, der passer bedst til den her case med noget kaffeinteresse. Men altså, jeg synes godt, vores kaffefyr, han kunne træde frem. Har han et navn, Mikkel? Har han et navn? Nej, han er en John Doe. Han er en John Doe. Så vil jeg faktisk, vi kan parkere den en lille smule også. Jeg lige vende tilbage, så jeg vil gerne have han fremmet sin egen personlighed. Men altså, jeg vil kunne godt se for mig, at en kaffefyr kunne træde ind på Twitter, og så også være derinde for lige at minde om sin guide, første omgang, den første guide, som Christina har sagt, han skal lave. Og så når han har lavet en efter en 3-4 uger, så kan han sige, hey, nu er der en ny guide, 7 dødssynder, du ikke må begå, når du rester dine kaffebønner, fordi folk på Twitter drikker også kaffe, og så kan han på den vej komme ind og møde dem. Og så trækker jeg lige parkeringen tilbage igen. Hvis man skal have succes på Twitter, så er det min klare overbevisning. Både religionsmæssigt, sådan som jeg synes, det skal gribes an, altså religion, det synes jeg, og så den måde, jeg erfaringsmæssigt kan se udefra, social virker bedst, hvis man er et menneske, og ikke et logo. Det er altså knap så spændende at følge kaffebønneresteren.dk/APS, der ligger i Herlev, og så følge John Doe faktisk. Og her kan man lave nogle middelveje, hvor han opretter en profil, der måske hedder Kaffenørden, så det er en lille smule personificeret, men han kan godt gemme sig bag det. Han hedder Lasse Andersen og sådan noget. Men i hvert fald opfinde en persona, som trummer rundt og har en holdning til X-Factor, har en holdning til Champions League og har en holdning til politik på Twitter. Fordi det vil afstedkomme noget, han så ad vejen kan larme lidt om sit kaffe en gang. Så det jeg egentlig hørte dig sige, er, at han skal prøve at glemme sin virksomhed lidt, og måske mere bringe sig selv foran. Ja, er du sindssyg, mand. Ja. Hvis jeg må få lov til at bestemme lidt om John Doe her, ja. Så kan lytteren, undskyld jeg siger lytteren, men seeren, det er jo med skærm i dag, så kan du selv beslutte, eller prøve at fornemme, om du er her. Men jeg kan fortælle, hvis jeg måtte bestemme, hvordan John Doe var sådan genetisk og af natur, så havde vi gøre med en fyr, der havde lyst til at være sig selv, havde lyst til at oprette profiler i sit eget navn på Amino, havde lyst til at oprette profiler i sit eget navn på Twitter, havde lyst til at sætte et ansigt på Facebook, i stedet for logoet. Fuck, der er mange, der har Facebook-logoer, eller virksomhedslogoer all over Facebook,
Og det er som om, man fuldstændig glemmer, at Facebook er et tandhjul, der består af mennesker. Alting er mennesker inde på Facebook, der snakker med hinanden. Så kommer man med sit eget lille tandhjul, det er virksomheder. Og det passer bare ikke særlig godt. Men lige så snart man får brudt det op og er et menneske, og man måske får nogle ansatte, der også er det, så passer det rigtig godt sammen. Så i alle platformsammenhænge vil jeg anbefale, at John Doe, han var John Doe, og han bloggede i et jeg, og der var masser af billeder af ham selv, og han smilede på billederne. Her i Bigum & Co, der laver jeg tit en primer. Når vi har en idé til en opdatering fra vores firmas side, så er det sådan her, fed idé, fed historie, der skal bare være mennesker på billedet, ellers vil jeg ikke se dem. Og jeg giver et eksempel. Vi vil stille spørgsmålet, hvilke navne skal vores mødelokaler have i vores nye lokaler? Bigum & Co skifter adresse over til at ligge over ved ITU ved DR By. Og der er så 4 lokaler, undervisningslærer skal have navn. Det klassikeren, det vil være at tage et billede af et blankt skilt og skrive, hvad skal vores lokaler hedde? Har du et forslag? Og vi har de her snart 1000 fans på Facebook, så du spørger dem. Det er fint. Men jeg diskede første tanke, der skal være billeder på, fordi mennesker kan lide mennesker. Menneskers øjne stopper ved mennesker, og vi eksekverede den således ved, at 3 af de ansatte her, det var partner Søren, og så 2 af de ansatte, havde lavet sådan nogle tænkebilleder. Og så stillede vi spørgsmål. Og det er sådan et lille bitte eksempel på, hvordan man kan amplify sin social, hvordan man kan ramme det her tandhjul, det er ved at putte mennesker på. Tilbage til casen. John Doe, han skal være der. Folk skal genkende hans ansigt. Folk skal, når de ser hans avatar, med et lille hævet øjenbryn, og måske en lille espresso, skal de bare tænke, ham kender jeg, ham har jeg et forhold til. Han skriver fede ting om kaffe. Han er min leder, han er min tribe leader, ham der. Den person kan lede mig til bedre kaffe. Det er min fulde og faste overbevisning om, at rigtig mange virksomheder kan samle potentiale op lige der. Og jeg er slet ikke i tvivl. Og det er jo så faktisk, vi bevæger os lidt ind på det næste spørgsmål, som jo så er, han har jo ikke nogen fans. Hvordan får han en flyvende start? Nu ved vi selvfølgelig, at han skal prøve at putte sig selv lidt i centrum. Ja. Der er ikke nogen, der får flyvende start. Flyvende start findes ikke. Der er ikke noget, der hedder flyvende start, og det er der ikke, fordi tingene, de skal komme lidt ad gangen. Sådan er det. Altså med mindre han i den lokale by, i det lokale kaffemiljø allerede har en Concorde maskine fyldt med folk, der synes, han er mega fed, og han har vundet Danmarksmesterskabet i kaffeskum i 7 år i træk, og han bare åbner, så kan vi godt snakke om flyvende start. Men hvis han er cafeaficionado fra en kælder, og ingen rigtig ved, at han har den her hobby, så er det one at a fucking time. Og det mener jeg slet ikke er en trist nyhed, sådan er det bare. Og det siger jeg også ud fra den ramme, at jeg selv har bygget det op på den måde, og den dag i dag er rigtig taknemmelig for, at jeg gjorde det, fordi jeg har bygget en tribe og en tilstedeværelse, en opbakning på social, som holder. Der er ingen tomme kalorier i det, fordi jeg har aldrig lavet iPad-konkurrencen. Bliv fan af Thomas Bigum og på Facebook-råd, vind en iPad, og så står man og skovler med en iPad sådan her. Og så kommer den aldrig frem. Ja, så kommer den ikke. Det er også lige meget, om den kommer frem. Vi kan altid give en iPad. Lige meget. Det skaffer vi bare, men jeg har bare skaffet 999 tabere, der ikke vandt en iPad. Og det kan man ikke rigtig bruge til noget. I udgangspunkt. Jeg vil lige sende en disclaimer, fordi det virker også. Og så er vi der, hvor, når man lige har sagt noget, så bliver man nødt til at snakke om undtagelserne. Fordi nogle af de ting, der sker religionsmæssigt i min branche, er, det skal man ikke, men der er bare nogle strategier herover, der sagtens virker. Og det handler om at lave iPad-konkurrencer, lokke folk til, sælge til dem. De er ikke så social, de er der ikke af loyalitetsårsager, de er der for at vinde, men så længe de står og danser lidt til fløjten, så popper varer ned i deres hals, og sådan er det bare. Det skal man huske, også når man er sådan en højt reflekterende, firkantede briller social media ekspert. Der findes helt almindelige leverpostejfarvede danskere, som løber hen for at vinde en iPad, og mens de venter, så lader de ikke mærke til, at de stod med munden åben, og så har man smidt tilbud ned i halsen på dem. Sådan er det bare. Og det ser vi, hvis vi kigger ud på nogle af siderne. Jeg kan give nogle eksempler. Kig ind på Coco Panda, der sælger hårgejl. Ja, hvorfor fanden har jeg kigget ind på den side, kunne man så tænke. Hårgejl og hud og krøllejern, sådan noget til kvinder, og de var fuld smadret på den her strategi, og de har været ude og åbne og sagt, hey, vi laver ikke andet markedsføring end Facebook i Danmark, det er et norsk firma, og de har succes. Just saying, så der findes nogen herover, der virker i forhold til det, som vi social media eksperter, vi tit har lidt som det hellige, at man skal gøre so and so. Men når vi nu får lov at få fat i John Doe her, for at bestemme, hvordan han skal være, lad os tage udgangspunkt, at han måske heller ikke har det budget, som Coco Panda kom ned med fra Norge. Jeg ved, de startede med at annoncere for 100.000 den første måned, for at pumpe det op. Og de kommer også op over 50.000 fans med en masse konkurrencer, ikke? Men lad os da få givet, at vi har at gøre med en anden type, som skal noget andet, så er det altså over i de førstnævnte strategier. For at nævne Humleby mere, der ikke findes, så synes jeg, man skal kigge ind forbi Street Ammo. Mikkel, hvor mange gange om ugen tror du Street Ammo, de opdaterer deres Facebook?
Bare gæt, hvis jeg siger, de opdaterer meget. De opdaterer meget. Hvis de opdaterer meget, så er det måske en gang om dagen. Ja, det vil være jævnt. Jeg vil friste dig til at sige 3-4 gange om dagen. De opdaterer en gang i timen, og har bevist, at det giver penge. Det er bare at køre på. Så er der tilbud på den her cap i en time. 10%. Tryk på det her link, så lukker det bagefter. Ikke? Der er fuld smadret på. Målgruppen vil have det, og det er i virkeligheden humlebien, som ikke kan flyve, hvis man spørger social media eksperterne. Og der er det sådan nogle som mig synes, det er vores opgave at lægge mærke til, at tingene skal ikke være religiøse og være so social over den ene side, når det andet også virker. Der hvor jeg kan give input til dig, der kigger med, hvis din strategi ligger derovre, så er det fordi du måske ikke er så social som John Doe. Du gider ikke hedde, du vil bare være Lasse, og der er ikke nogen, der skal vide, hvem Lasse er. Du gider ikke have dit billede på, du synes, du har en grim næse og noget fedtet hår, og det er mega nederen, at du skal smile hver dag. Du vil bare godt lide kaffe, og du vil faktisk gerne gemme dig bag et logo, der hedder kaffebønneristeren, ikke? Så kald dig kaffebønneristeren og kør iPad-konkurrencen, som så vil være vind en espresso-maskine. Nok ikke helt de tunge drenge, de er ret dyre. Men vind noget tilbehør, sæt en app op, annoncer mod det, pres det op, pump det op, og så se, hvad streeteren må gøre. Sæt udstyr og kaffetilbehør ned i en dag, pump på det hårdt, sluk for tilbud igen, nye tilbud, pump på det hårdt. Og hvis det begynder at give positiv return on investment, altså i forhold til din tid, det tager, og du ikke piller for meget i dine avancer, så sprøjter du bare Facebook-annoncering ud over det, så det hele bliver fremmed. Så stiger du i fans, du stiger i synlighed, og så sælger du mere. Kan du høre, hvordan, Mikkel? Jeg kan sagtens argumentere for de her strategier herovre. Herovre er det bare lidt sjovere, fordi det er efter den rigtige religion. Sådan er det jo. Jeg havde heller ikke forventet, at du kunne give et universelt svar, men det er meget sjovt, for det leder lidt tilbage til noget, Michael Aagaard han sagde i forhold til konverteringsoptimering. Og det er jo det her med, at der er jo nogle etablerede regler, som man kan følge, men han ville opfordre til, at man ligesom prøvede at udfordre dem en gang imellem og gik uden for normen. Ikke? Og det er jo også det, jeg hørte dig sige, at han jo faktisk skal holde øjne og ører åbne og være villig til at prøve forskellige ting af, når han ligesom går i gang. Men når nu han prøver alt muligt forskelligt, hvad skal han så kigge på for at se, hvad dur? Ja, jeg synes ikke, han skal prøve, eller lad os prøve at modificere den med prøve, fordi jeg tror, Michael Aagaard har nemmere ved at prøve ting, men i social media kan du kan ikke lave en John Doe plan A, som jeg beskrev før, og så 4 måneder at finde ud af, det gider jeg ikke alligevel. Fordi så var det 4 måneder down the drain på en eller anden måde. Så det er noget med at træffe et valg, og så go for it, og helst ikke skifte hest i vadestedet, ikke? Især hvis du går i model 2 og pumper op med konkurrencer, så har du de tomme kalorier, der bliver et problem, hvis du vil prøve det andet bag. Transitionen kan blive rimelig hård. Okay, så man skal holde sig til en plan? Ja, man skal nok, man kan da godt teste vande i starten, inden man har lavet for meget raballer, men man skal nok rimelig hurtigt beslutte sig, hvor jeg mener i Michael Aagaard, undskyld, jeg kommer til at kalde ham det, det hedder han på engelsk nu, ikke? Det lyder mega fedt. Michael Aagaard fra Danmark. Han laver jo konferencer i USA, det gad jeg faktisk godt selv, men det er en helt anden snak. Han har mulighed for lige at sætte en split-test op på nogle alternativer. Man kan sgu ikke rigtig lige split-test 2 social media til stede, altså sådan. Men altså lad mig prøve at give nogle input også til dig, der kigger med derude. Ikke? Læg mærke til, det var faktisk noget i går, ikke? Så er der en fyr, der hedder Tobias, så skriver han til mig på chatten, så siger han, jeg er faldet over sådan en passive income blog på amerikansk, der siger, at man kan lave sådan nogle niche-sider med SEO, og så tjene passive indtægter. Og jeg fniste lidt sådan, det sad jeg og læste på sidst i 0'erne inden social media, og havde passiv indtægt på sådan nogle SEO-sites med AdSense, det er ikke for at prale, men sådan et sted mellem 4.000 og 5.000 om måneden på sider med katteudstyr, sider med altanindretning, sider med legater, alt muligt pissenischer, jeg havde banket op, og tjene lidt mønter på. Det virker bare ikke rigtig mere. Det gør, der er nogen, der kan få det til at virke. For mig, der var det bare ikke passivt længere, fordi Google slagtede de her latterlige små WordPress blogs, jeg havde sat op, ikke? Så spørger han mig, om det virker, om jeg har nogle tips til at komme i gang med sådan noget. And I'm like, det er så nuller. Og det jeg vil frem til nu, for den anekdote ikke bliver for lang, det var, at jeg så sagde til Tobias via chatten i går, jeg mener, og så begyndte jeg at tænke på det, jeg mener, at det som var nullernes SEO-site, det er i 10'erne at gøre sådan noget, som Chili Claus for eksempel gør. Der er også et par gutter fra Aarhus, der hedder Slikhår, der gør det her. De gør det, at de bygger social tilstedeværelse på content, og det er jo meget relevant i dag, når vi er på content marketing, ikke? Chili Claus går John Doe, vi må godt møde ham, han vil godt være sig selv, han tør tænde et kamera, og han er ikke jordens kønneste mand, men alligevel charming herre, vi har det her billede, han har sine x-faktor, der kan pulle de der lidt for lange videoer, de er lidt for lange, hvis du spørger mig. Så han skulle klippe det, der kunne han lære noget af de unge, ikke? Chili, klip til Bubber, han brækker sig.
Sådan kunne man også lave det. Men Chili Claus bygger op, og lige nu er vi i december 2013, jeg ved sgu ikke om Chili Claus sælger noget lige nu, men han kunne gøre sådan her. Så kunne han åbne chililovers.dk og bare begynde at høvle ud over shoppen. Det er jeg ret sikker på, fordi nu har han sit publikum. Det er 10'ernes SEO-site. Og bare for ikke kun at pege på Chili Clausen en enlig svale, så har vi et par gutter, der hedder Slikhår i Aarhus. Der er den igen med håret. Jeg ved ikke, hvorfor jeg havner på det site, men de har lavet YouTube-video efter YouTube-video efter YouTube-video om, hvordan man sætter håret som Ronaldo, Beckham og bla bla bla. Og de ser godt ud, de her drenge. De har nogle ordentlige guns, så de er ikke bange for at sætte hår i bare mave. Og de har bare produceret. De har 280.000 subscribers, over 250.000 subscribers på YouTube worldwide. De taler dårlig engelsk, og de gætter jeg på, høvler hårvoks ud over rampen, fordi de efter de har bygget op, har lavet deres egen hårserie. Hvor er det simpelt, mand. Så for at afslutte anekdoten, så sagde jeg til Tobias på her, SEO-site, passiv indtægt, det var dengang nettet var nyt, og trafikken kunne lokkes ned af nogle veje, hvor tingene kunne ske passivt. Nu ser jeg sgu lidt, at det er aktiv income, men den måde, man renser nettet på, renser af, det er sådan et pokerudtryk, hvor man virkelig går ind og bare tager alle jetongerne på bordet. Det er, når man ser en niche, der kunne være kaffe, pumper indhold og bliver Kaffe Claus i stedet for Chili Claus. Det er faktisk her, den ligger, du kan være Chili Claus, ikke? Og du kan være Kaffe Sten, eller Kaffe John, eller du kan være Paprika Sten. Det er en skuespiller, så hende kan vi ikke tage, men hun kan også sidde og spise paprika. Hvis du tager den niche og pumper den op, og laver noget indhold, folk gider, det kræver det jo, det skal vi ikke gøre for nemt. Chili, de videoer bliver sjovere af sig selv, men med kaffe kan man sgu også gøre noget. Jeg kan sidde her og anmelde kaffe og sidde og snakke om, at den smager lidt af jord og noter, og så skal man gøre sådan med sit skum. Og ved du hvad, kaffe elsker vel nyde det. Og hvis man begynder at finde sin stil, og man får mange seere, så kan man sælge mega mange kaffebønner bagefter, eller sådan sideløbende. Og her vil jeg slutte den, jeg blev helt medrevet her, men jeg vil slutte den, hvor vi skal huske, hvad content marketing går ud på, det er at putte content foran og sælge bagefter. Så John Doe, det kan godt være, at du lige har fået en masse gode råd fra Rosenstand, og fra Egard, og fra Christina, men fra social, der vil jeg gerne have, at du pakkede din shop langt væk, gik på social som John, og elskede kaffe. Fik folk til at elske kaffe sammen med dig. Du hjalp dem, du uddannede dem, du underholdt dem med kaffe fra fjerne egne. Er det ikke noget med, at man kan få en kaffebønne, som er blevet spist af en abe og skidt ud igen? Lav en video på det. Put kaffebønner ned i din kat, samle det ud af røven på den, og prøv det, og så få grineren sammen med publikum. De vil dele det på sociale medier, og så bliver du Kaffe John. Og når Kaffe John har 60.000 fans, som Chili Claus har, så kommer vi til at sælge kaffeudstyr. Og der kan man jo lave en indskudt bemærkning at sige, en der også er blevet rigtig populær på sådan noget, det er jo Gary Vaynerchuk. Ja, jeg kom til at tænke på. Og der vil jeg i hvert fald sige til lytteren, hvis du ikke kender ham endnu, så prøv lige at lave en søgning på ham. Lån en af hans bøger, læs dem, de er fantastisk anbefalelsesværdige. Og han har gjort præcis det. Han har lige lavet en ny bog, Jab, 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 Right Hook. Det har han. Mine ord lige kort på ham, hvis man faktisk vil ind på den snak, jeg lige havde her, så skal man søge på Wine Library. Altså som en bibliotek, Wine Library TV. Så kan man tage nogle af de første Wine Library TV episode 2, og så se, hvordan han sidder ved et bord og anmelder vin, og så sagde Wine Library TV episode 988, for han lavede 1000 i alt i årene 2006 til 2009, 10 stykker eller sådan noget. Der lavede han så mange videoer og rykkede så meget, at man kan se rejsen for sig, man skal bare se, okay, der startede han. Jeg er også wack i starten. I starten er det mega svært, men stille kamera op og være wack og være ligeglad, fordi efter 100 videoer, så er du bare 100 bedre, og så har du publikum, og du finder din egen x-faktor, du finder ud af det med kaffebønnen og katten, den var god, så finder du på noget andet, og i dag har vi sgu en kaffebønne, som min hund har skidt ud, og så tager du den igen. For sådan har det jo også gået med Chili Claus, som jeg har set det, hvor det uden egentlig lige at styre på hans rejse egentlig til sidste ende, men om nu det kendiser, der bliver udsat for en chili, i stedet for han selv sidder og hiver sig i ørerne, ikke? Og de videoer er kun kommet, fordi han gik forbi de første 5-6 stykker, 10 stykker, 12 stykker, de var ved at være lidt ens lige pludselig, ikke? Men nu er han fucking Chili Claus, og den kan man ikke tage fra ham. Det må man sige. Lad os hoppe lidt videre. Han er jo solgt på, at han skal i gang med social, men han har jo travlt med 1000 andre ting, og det var jo også lidt en undskyldning, han havde til alle de andre ting, han var pisket til at gå i gang med. Hvor meget tid kræver det egentlig at gå i gang med social, og hvor meget tid skal han bruge på det? Jeg synes, han skal bruge al sin tid på det. Kan vi gå videre til næste? Nå, men det er jo et stort strategispørgsmål. Med tidsspørgsmålet, der er jeg tit inde, og jeg bliver lidt irriteret, fordi min egen Facebook står her og bumler i baggrunden. Jeg ved ikke, om seerne har hørt den 2 gange. Nu lukker jeg den lige her. Det er en fejl, at Facebook står åben i min baggrund. Jeg er næsten aldrig på. Sådan der. Jeg tror, vi kan bære over med dig. Det er... Blue, det var notifications, man. Tænk, hvis da chatten også startede. Nå, men strategispørgsmålet på tiden, ikke? Jeg er meget sådan, fortæl mig meget tid du har, så lægger vi strategien efter det i stedet for.
Fordi hvis man har tid til at stoppe op i sin daglige gøremål og sige, okay, for vildt den måde bønnerne ligger på nu, eller der lige væltede en pose bønner, så finder jeg tid til en opdatering, hvor jeg tager billederne og siger, fuck, der er lige væltet for 10.000 kroner kaffebønner ud over gulvet, nu skal jeg i gang med at samle dem op. Det koster 10 minutter at gøre det, men det koster, op i hjernen koster det 0 for mig, for jeg tænker sådan hele tiden. Hver gang der sker noget her på kontoret, så er den første, der står med kameraet, smider det ud på Facebook, se hvad der sker. Tænker i historierne lidt af mig selv, så når man spørger, hvor meget tid bruger du på social, så er jeg sådan, det ved jeg ikke, I'm just living it. Og det der med at leve det, over i strategi A, hvor man er John Doe, der bør det komme af sig selv. John Doe her, når han er den her sociale type, eller Chili Claus, lad os kalde ham Kaffe John, han stopper op lige pludselig, det skal jeg lave en video om. Og så går han ind i sit kontor, hvor kameraet står klar og laver video, og går ud igen, som var det mest naturlige i verden. Hvis man begynder at vende og dreje sine tidsmønter, så kommer det nok ikke til at ske det her med at gå i studiet, for det skal flyde, det skal være af lyst, det bliver i hvert fald sværere af pligt, og så bliver det bare pisse svært også at nå sin revisor og alle leverandørerne og aftalerne og pakke, alt det der, som en iværksætter jo skal nå. Og giftigt er den iværksætterskud, som er lidt social af sig selv, og husker at gøre det sådan, eller ikke husker at gøre det uden at tænke over det. Og i øvrigt gør sig selv god til at gøre det fra mobilen. Jeg oplever rigtig mange virksomheder anno 2013, der ikke når deres Facebook og deres social, fordi de tror, de skal hen til den her maskine. Men kære venner, altså, man når sgu langt med Hootsuite. Der sidder jeg på at kalde den frem. Det er sgu nok ikke så godt her på kamera, men altså. Hootsuite er en ule, og Facebook Pages Manager er blå med et flag på. Den styrer kun Facebook-sider, så man kan faktisk kigge ind på den, uden at kigge i sit private univers. Herinde styrer jeg, jeg kan længere til dem, der er altså 30 Facebook-sider herinde, og ude i siderne, nu skal jeg lige holde lidt på kunderne, tror jeg. Ude i siderne, der er der sådan nogle tal, ligesom en indbakke, og så kan man se, okay, der er 3 ting på den side, jeg skal gøre, der er 2 ting på den side, jeg skal gøre, og jeg kan nå det. Så mener jeg, så kan Kaffe John skulle også nå sin side, mens han går på lageret, mens han sidder i bilen. Man kan godt nå at opdatere Facebook for rødt lys. Jeg har prøvet. Og det er sjovt, fordi Christina, det går så lidt tilbage til den forrige episode. Hun sagde, jamen det handler om at holde øjne og ører åbne og se, hvad sker der. Og hun havde et eksempel med en dansk kvindelig iværksætter, der sælger rengøringsmidler, som havde været på hotelværelse, og så havde hun skulle være ude i bruserummet, og der var så kalk i fugerne, og så havde hun tænkt, jeg har sgu lige rengøringsmidler nede i bilen. Vi laver sgu lige en video, og så viser jeg, hvordan man gør rent, ikke? Og det er jo sådan noget med at seize the opportunity, når det kommer. Helt sikkert, og jeg lever også i samme mindset. Når jeg lige har lavet et move selv, med et move mener jeg, at den blev sgu meget god, den YouTube, og så delte jeg den på den måde på Instagram. Det vil jeg lige skrive et blogindlæg om. Der er nogle af mine kollegaer her, særligt partnerne, der synes, vi skal være effektive, der godt kan kigge over på mig og sige, Thomas, nu finder jeg ud af, det er min Outlook, der også laver lyd her, og satans, sådan der. Hvad laver du, mand? Jamen og så kigger jeg op, og så er det bare fordi min hjerne har det gear, den slår bare over i den der historiefortæller. Og det afsted kommer altså Bigum & Co. er ekstremt skarpe på sociale medier, fordi de har historiefortælleren Thomas. Men min partner Søren, som i øvrigt er administrerende direktør, det er han meget bedre til end jeg er. Han har ikke fået tweetet i den her måned, og han kigger op, hvad skal man skrive, hvis man vil sige noget? Ikke? Det kommer bare overhovedet ikke naturligt. Nej. Og der ligger der faktisk lidt en nøgle til noget af det, vi startede med. Hvad skal John gøre? Hvis John er social, som I hører mig beskrive mig selv, og hvordan jeg godt kunne tænke mig, Kaffe John var. Hvis man ikke er der, kan jeg se, så skal man ikke prøve at gå den vej, fordi så kan det blive alt for stejlt op ad bakke. Så handler det måske om at gå meget mod humlebien og street ammo, eller, og den vil jeg også gerne have boller nok til at sige, slet ikke gå særlig meget social, fordi man kan nå langt på det, som Rosenstand, han ligesom har som kernekompetence. Brug 10.000 om måneden på SEO og pas dit arbejde, i stedet for at bruge 10 timer om ugen på social, der ikke virker. Det synes jeg er stærke ord. Jeg er faktisk stolt af at kunne sige dem, fordi det er så trist, når man ser folk prøve social, der ikke har DNA'et. Hvis jeg presser Søren, jeg kigger den vej, når jeg taler om min partner Søren, hvis jeg presser ham til at lave social, så bliver det A, dårligt, B, dårligt, og vi har ikke brug for et C, fordi de 2 første er så gode. Og han spilder sin tid faktisk. Nu kan Søren samtidig SEO, så Søren gider ikke bare sidde og lave noget rank tracker, link building for mig, altså, fordi det kommer til at give meget bedre på den lange bane. Så det skal også være sådan betryggende for den iværksætter, der kigger med her og tænke, den der social, den har jeg sgu ikke fået knækket den ned. Ro på, altså, der vil jeg sgu gerne kaste et håndklæde til dig, så du kan kaste ind i ringen og sige, så er social bare ikke noget for dig. Lyt til, hvad Christina har sagt, og lær at skrive.
lad os skrive nogle mails, der trækker helt ned i løgne med sådan nogle overskrifter, hvor der bare står 7 dødssynder, du begår, hvis ikke du kværner dit kaffe med den her metode, jeg beskriver i den her mail, som du bliver nødt til at åbne nu. Det kan sælge meget mere end social, der ikke virker. Man må også sige, at han har også fået rimelig meget at se til, både med søgemaskineoptimering og konverteringsoptimering og e-mail markedsføring. Og mange virksomhedsejere, de har jo sindssygt mange ting, der skal jonglere. Så jeg synes, det er et fantastisk godt råd, du kommer med der. Ja, at sige, at man ikke skal lave det, jeg det. Nej, mere det der med at lige lave lidt selvrensagelse og sige, at det her egentlig mig? Er det noget, jeg kan, det her? Ikke? Og du ved, det hører jeg tit, om jeg ikke er bange for, at mine konkurrenter begynder at kopiere det, jeg gør, når nu jeg fortæller om resultaterne på min egen blog. Og der må jeg bare sige, at du kan tage en hest ud til vand, men det betyder ikke, at den fucking drikker det. Og det er jo lidt det samme her, ikke? Men nu er det jo sådan, at han har bygget en masse af gode guides og artikler til, hvordan du køber den helt rigtige espresso-maskine, og hvordan du skal opbevare din kaffe. Hvordan kan han begynde at koble det her på social? Det kan han på forskellige vis. Jeg synes, at vi lige er ved at fremhæve den måde, man, som jeg var inde på, man kan i talsætte sit nyhedsbrev, ikke? Og så vil jeg egentlig mene, den var markeret, den vil jeg altid tjekke af der, og sige, okay, vi har lavet artikler, vi har guides, tjek af, gå på social og tal om dem. Og den fortjener lidt mere, det kan jeg mærke nu, når jeg tænker over det. Den fortjener noget mere social. Noget af det, der virker bedst på social, hold fast, i bordkanten, kan jeg se. Det er et meget, meget generisk sagt, men det er storytelling. Det er historiefortællingen om, hvad du laver nu. Og hvis du er ved at skrive en guide, vi kan starte et andet sted. Hvis du har fået at vide, at du skal lave en guide, nu kommer der gæster i baggrunden, men det gør ikke noget, vi fortsætter bare. Hvis du har fået at vide, at du skal lave en guide, så i stedet for at lave den færdig, put den op og få Michael Egard til at sætte det flot, og så tale om den, så er du gået glip af et potentiale. Der kunne være storytelling med den vej, som guiden den var tog form. Det vil hæve forventningen til guiden, sådan så du kan forvente, at der er flere, der henter den, når du fortæller, at den er færdig. Og lige der synes jeg, der er en super stærk kobling fra social ind til content, hvor man med social drypper historien om det, man laver, og så dermed sikrer, der er flere, der ser det. På den anden side af tidsrejsen, så er der også alt det, man har lavet. Social er sådan en mulighed for, hey, hvis ikke du fik læst min guide fra sidste måned, så er den her. Og det her blogindlæg blev ugens mest læste i sidste uge. Link til social. Det er de stærke måder, jeg ser koblingen mellem social og content. Så hvis han er i gang med at lave test af 2 forskellige maskiner, så sætter han lige sin kollega ind med en kop kaffe, tager et billede over på Facebook, siger, hey, vi sidder og tester de her 2 fantastisk flotte maskiner. Er der nogen af jer, der har den her maskine, for eksempel? Og så kommer den senere et par uger efter den guide. Ja, præcis. Og så kommer den et par uger efter, eller også tur at sige, i morgen kommer der et blogindlæg, hvor jeg tester de her 2 maskiner op mod hinanden, og så er det det, der er processen, men allerede der, hvad tror du vinder? Så tager vi det værktøj, jeg lige har sagt, Storytel, 2 et andet værktøj, Engage inde på Facebook og social media, for bragt folk i spil. Eller det kunne være, hvad skal vi anmelde næste gang? Nu anmelder jeg de her 2 ting, hvad skal jeg anmelde næste gang? Fordi man spørger, så kommer der mange svar, og fordi der er meget interaktion, så er der meget synlighed. Det vil sige, at jeg anmelder det her, får meget synlighed, fordi jeg har spurgt om det her. Så i morgen, når den kommer, så kommer den, og man kan takke for, at de kom med et input i går, og så vi står, min hjerne står allerede knudet, men det er jo nemt nok, når man ser eksekvering og ser tidslinjen, at man siger, hvad man lavede i går, og hvad laver man nu, og hvad skal man lave i morgen, så rykker tidslinjen. Det var det, vi lavede i går, tak for det, nu laver vi det, og hvad skal vi lave i morgen. Hele tiden i tidslinje, historien, fortælle, hvad det er, man har gang i. Jamen, det synes jeg faktisk var en rigtig godt input til ham at knytte det ind på den måde. Hvilken tilgang bør han have, hvis han så rent faktisk begynder at markedsføre det her indhold med nogle annoncer eller promoted posts? Det bedste og korteste og faktisk det eneste råd, man kan give om Facebook-annoncer, men det som er standalone, det er, at man skal promote det, som virker, og man skal lade være at promote det, som ikke virker. Og det, for nogen virker det kontraintuitivt, at man har et budskab. Man siger, køb vores kaffekværn, så kigger man på visningerne. Den er lavere, end den plejer, så må jeg hellere promote den. Det handler rigtig meget om, at når man bare pusher, så får man lavere synlighed. Så derfor vil den have lavere synlighed. Men Facebook-annoncerne kan være efter princippet at kaste gode penge efter dårlige. Når du har lavet dårligt indhold, der ikke fænger, og så putter du penge efter det. Det er kontraintuitivt, du skal gøre. Du stiller det her spørgsmål. Jeg sidder og finpudser guiden, den ultimative guide til den sygeste mokka-oplevelse ever. Hvilken forside skal jeg vælge? Den her eller den her?
så sidder folk og vælger forside, de synes A er bedre end B, og alle sammen bliver præget med, at den her guide kommer lige om lidt. Så promoter du den, fordi den virker. Ikke fordi, du tager ikke noget, der ikke virker for det op på niveau. Du tager det, der virker, og promoter det ekstra til fans, så det ligger højere i feedet, og ud til fans venner. Og så er der altså bare flere, der ved, at nu kommer den fucking ultimative guide til Mocha Mocha. Og man kan jo krydre kommunikationen med at sige, den kommer først i morgen, men du kan skrive det op nu. Så sender jeg til dem, der skriver i dag, og dem, der skriver så for i morgen, får guiden. Man kan lave alle mulige ventelistetricks, ligesom natklubber gør. Altså masser af genre med venteliste, hvor den venteliste behøver ikke at være der. Man skal stå på sms-venteliste på Sunday i København. Men det er faktisk fuldstændig ligegyldigt, fordi alle kan komme på den liste. Det er kun et spørgsmål, om den er der, og det er en driver i salgspsykologi. Så der var lige en tanke om at skrive sig på liste. Brug det i social, brug det her meget. Jeg tror, vi er ved at være færdige med casen, Thomas. Der er i hvert fald nogle rigtig gode råd, og jeg vil faktisk næsten sige, at det er jo lige før, jeg skal prøve at tage et billede og poste inden den her går live, dagen inden, og så når de ser det her, så, nå ja, jeg så da godt, han smed et billede i går, og så er de primet til det, så jeg tror lige, jeg tager et billede af dig her, Thomas, og så skal jeg selvfølgelig nok strege dig ud. Så kan du tage et billede af, at jeg tager et billede. Ja, så får vi lige det. Ja, det er mega meta. Jeg tager et billede af, at jeg tager et billede af, at du tager et billede. Ja. Sådan der. Nu har jeg et billede til den 4. advent der. Præcis. Lige inden jeg slipper dig, Thomas, så du kan komme hjem og få noget mere kaffe eller lege med katten. Du får det til at lyde, som om jeg ikke skal arbejde videre. Klokken er kun 9:15 om aftenen. Jeg har lige en e-mail. Det kunne det godt være. Nå, okay, det er så også i orden. Det må du også gerne. Har du 3 gode råd til, hvordan man kan få succes med sociale medier og content marketing? Ja, jeg vil pege på koblingen som det første. Altså, det første tema inden for 3. Hvis vi skal se 3 ting om social og content, der er værd at nævne, så er det, you can't have one without the other. Det var det første, jeg også stated her. De hænger simpelthen for godt sammen. Hvis du ikke har noget at bringe til tors, så er du usynlig på social. Så er du ikke et contributor. Du er bare en stemme, der ikke rigtig bidrager med noget mere end kommentarer. Så det første tema, du bør have begge dele, ikke? Bør bedre end skal, men jeg mener nu, skal er et godt ord her. Når det så er sagt, så kommer vi ind i tema 2, som vil være at huske før, under og efter i alle historier. Før, hvad er det, der skal ske i morgen? Fortæl i før historien, og når du laver det, fortæl under historien, og når du har lavet det, fortæl efter. Og hver gang du rykker i den tidslinje, så er der sgu nok noget nyt, der ligger før, altså du er før noget nyt, og du kan lave efter den anden vej. Den har vi lige været inde på, så den fik gode ord der. Og det sidste tema er at finde sine målsætninger. Vi har ramt den kort, hvor jeg sagde, læg mærke til, om ikke du skal være på Facebook for at skaffe subscribers, i stedet for at sælge. Tænk over, kan jeg se, om ikke det kan flytte helt vildt for dig, hvis du prøver at gå på social med et nyt mindset, der hedder, jeg skal ikke være derinde for at prøve en gang med at lægge et salgslink. Nej, jeg skal snakke om mine freebies og mine guides, så de lander over det e-mail marketing, der virker. Eller lander på noget sales page, som Michael Agard har sat op i den højre side. Men i hvert fald have fokus på, om målsætningen egentlig er helt afstemt, eller du bare hoppet på social, fordi du har fået at vide, at det skal man gøre. Og en lille parentes på emne 3 hedder, overvej lige om du er Kaffe John, der skal vente med at pege på noget som helst, indtil du har bygget dig op, til du har lavet 52 videoer om kaffe, og har været i God Aften Danmark, fordi du begynder at blive mega sjov. Fordi God Aften Danmark og God Morgen Danmark, de tager altså folk ind, der laver ballade med kaffe på nettet, der drikker kaffe, der er lavet af bønner, der er blevet skidt ud af en kanin. Det kommer i fjernsynet, det pis, og det gør et kaffebønneresteri.dk bare ikke, fordi tv-programmerne tager ikke virksomheder ind og laver reklame for dem. Det gør de ikke. Ja, så sent som i dag, TV2 Lorry her i København ringer til mig, vi skal lave et interview med en fyr, der hedder Oscar, han laver fjernsyn, han laver YouTube op fra Helsingørs gader og sidder hjemme på sit værelse. Han er YouTube-stjerne. Nu kommer han i Lorry. Hvorfor? Ja, fordi der sidder en masse entreprenører og virksomhedsejere og ikke fatter, at de skal gøjle lidt for at komme i fjernsynet. Og der ligger sidste pointe. John Doe-taktikken med at være synlig. Og så få styr på målsætninger, e-mail, landing pages osv. Det synes jeg var en rigtig god afrunding på det. Thomas, tusind tak, fordi du vil være den 4. kalenderlove her i dag. Og jeg vil også sige mange tak til Thomas Rosenstand og
Michael Aagaard og Christina Klisgaard, fordi I var med. Jeg vil også gerne sige tak til dig, kære lytter, fordi du har været med os her. Jeg håber virkelig, du har fået masser ud af det. Jeg synes, det har været rigtig spændende. Og hvis du vil se mere af det, jeg laver, som er content marketing, så kan du gå ind og tilmelde dig mit nyhedsbrev. Det gør du på mplaehn.dk/nyhedsbrev. Og så må vi se, om der kommer en kalender igen næste år. Tusind tak, fordi I var med. Hej.